Hej og velkommen til en lille update, hvor vi lige sådan forklarer, eller hvor jeg lige forklarer, hvad I kan opleve på kanalen. Det er jo dejligt. I kan opleve, at vi skubber ting ned fra træer, ting, halløjer, skubber og kører ned fra træer, som går ned fra træet. Men det kan I forvente indtil videre. Vi kan snart vente noget Team Fortress. I kan snart vente noget Minecraft Technic Launcher Classic inde på serveren. På en server, sagde jeg. Som vi ikke selv laver. Vi finder bare en server. Men min ven, Ryder, eller hans brugernavn, eller hans navn i Minecraft er Ryder, korsrider. Altså korsrider på dansk. Men Ryder lyder lidt bedre. Han kan ikke engang lide sin egen navn. Det var ikke ham, der lavede den. Men han er lige på ferie nu. Det er jo dejligt for ham, det er lille ven. Nå. Men jeg kommer snart også en server. Det kan I godt forvente. Som der skal være sådan Harry Potter relateret faktisk. Og det bliver jo mega fedt. Hvor med mods, hvor man kan kaste besværgelser og alt muligt fedt noget. Men det er ikke mig, der laver serveren. Det er en meget venlig en, der laver serveren. Så I kan forvente Team Fortress snart. Tekkit meget snart. Minecraft meget tit. Og så updates. Sådan, jeg tænker, det er en gang om måneden, som jeg laver lige en update. Og jeg ved godt, at vores kanal ikke er så kendt endnu. Der er ingen, der har set os endnu. Men bliv på kanalen. Inden for den her uge, ved jeg, der kommer nogle videoer. Det regner jeg med. Så det var det. Let's kill them all with TNT. Der var lige en eller anden redstone der. Og nu går det. Ej, hvor nede. Okay. Kom. Men det er det, hvad jeg kan forvente. Så det er jo dejligt, ikke også? Og redstone selvfølgelig. Ja. I kan godt forvente lidt redstone. Au. Fuck. I kan forvente noget redstone, TNT, alt muligt sjovt. Men vi ses til næste gang. Bye bye.